Der er ingen tvivl om, I er dygtige sportsatleter. Men når I bliver presset, så glemmer jeg at tænke. Yes! Det bliver jo en udfordring igen. Jeg vil gerne have en sejr i dag. Det her, det er så min ryggrad kommer til at se ud i dag. Nej, jeg er sgu ikke bange for det. Vi giver en gas. Ja, der findes kun én plads, og det er etteren. Så kører vi!